Norwegian lettede for første gang i 2002, og visionen om, at alle skal have råd til at flyve, blev modtaget godt af folket, men ikke af konkurrenten, som forsøgte at stoppe os. Norge havde nogle af verdens dyreste flybilletter, og det kostede faktisk lige så meget at flyve fra Tromsø til Oslo, som det koster at flyve 2 tur-retur-rejser til New York i dag. Takket være folket, som ønskede lave billetpriser, fortsatte vi med at flyve, og i dag er vi verdens 6. største lavprisselskab, med en flåde på over 100 nye, mere miljøvenlige fly og mere end 5.500 dygtige medarbejdere. Vores kunder kan vælge mellem 450 ruter til over 140 destinationer. I 2015 valgte næsten 26 millioner passagerer at flyve med os. Konkurrencen i luftfartsbranchen er benhård, og der er kun chance for at overleve, hvis man er omstillingsparat. For at kunne fortsætte med at tilbyde lave priser, skabe nye arbejdspladser, sikre de eksisterende og bidrage til økonomisk vækst i alle lande, vi flyver til, er vi nødt til at sprede vores vinger globalt. Derfor har vi bestilt over 200 nye fly. Den største ordre i europæisk luftfart nogensinde. Luftfarten er ikke lokal eller national. Den er global. Norge og Skandinavien er små områder i et internationalt perspektiv, og for at konkurrere med de største og stærkeste skal vi ud i verden. At være norsk og uden for EU har sine begrænsninger, så for at kunne tilbyde nye ruter fra EU-lande som Spanien, Irland, Storbritannien, Frankrig og Italien til lande uden for EU, er vi nødt til at etablere os i EU. Derfor har vi etableret Norwegian Air International i Irland og Norwegian Air UK i Storbritannien. Norwegian Air International flyver i dag til en række destinationer i Europa og planlægger nye transatlantiske ruter senere i år. I modsætning til netværksselskaberne er vi Norwegian overalt i verden, hvad enten vi flyver i Europa, USA eller Asien. Alle vores medarbejdere fastansættes lokalt og får konkurrencedygtige lokale løn- og ansættelsesvilkår. Har du base i Norge, så gælder norske vilkår. Har du base i London, gælder britiske vilkår. Og er du ansat i USA, gælder amerikanske vilkår. For vores danske medarbejdere betyder det selvfølgelig danske løn- og ansættelsesvilkår inklusiv dansk overenskomst. Desuden tilbyder vi kun faste ansættelser. Norwegian har hovedkontor i Norge, men mere end 46% af alle vores ruter går helt udenom Skandinavien. I dag har vi en stor operation ud fra London Gatwick med en række ruter til USA og andre europæiske destinationer. Vi har også et markant fodfæste i Spanien med over 1000 medarbejdere. På samme måde som vores danskbaserede piloter og kabinepersonale flyver på indrigsruten mellem København og Aalborg, flyver vores spanske besætning blandt andet på vores spanske indrigsruter mellem fastlandet, de Kanariske Øer og Mallorca. Vores langdistancebaser etableres i store byer som New York, Miami, Fort Lauderdale, London og Bangkok, hvor passagergrundlaget er størst. Siden 2002 er Norwegian-familien vokset fra 130 medarbejdere i Norge til over 5.500 medarbejdere globalt. I dag arbejder godt 350 medarbejdere for Norwegian i Danmark, og på grund af vores internationale vækst er vi i stand til at sikre disse arbejdspladser. Vi flyver over 60 ruter ud af Danmark, fra København, Aalborg og Billund. Vores ruter går til destinationer i Europa, USA, Caribien og Asien, og mere end 5 millioner danske passagerer rejser med os hvert år. Vi ved, at infrastrukturen er afgørende for sammenhængskraften i Danmark. Med op til 48 ugenlige afgange med topmoderne Boeing 737-800 maskiner mellem Aalborg og København, er vi den største operatør på Danmarks vigtigste indenrigsrute. Hver uge sikrer vi, at mange tusinde passagerer har komfortabel og hurtig rejsetid mellem de to byer, og indtil nu har mere end 3,5 millioner danskere sat sig til rette i et Norwegian-fly mellem Aalborg og København. Millioner af udenlandske passagerer har fløjet til Danmark med Norwegian, og allerede nu har 400.000 amerikanske turister fløjet med os til København på vores langdistanceruter mellem USA og Danmark. Amerikanske rejsende er den hurtigst voksende gruppe af turister. Det bekræfter, at vores direkte ruter til en lav pris kommer Danmark til gode, for det er i turistindustrien, at Norwegian virkelig bidrager til at øge beskæftigelsen her i landet. Men for at kunne fortsætte med at skabe værdi i Danmark, er de internationale flyselskaber nødt til at blive behandlet lige. Som et globalt flyselskab må Norwegian have de samme rettigheder som andre internationale konkurrenter. For det betyder flere ruter, at flere får råd til at flyve, at arbejdspladserne sikres og at nye skabes, både i luften og på jorden. Vores mål er fortsat at sørge for, at alle skal have råd til at flyve.
for at nå dette bliver vi nødt til at tage konkurrencen alvorligt og tilpasse os. Norwegian er 4 år i træk kåret til Europas bedste lavprisselskab af passagererne. Derudover er vi 2 år i træk kåret til verdens bedste lavprisselskab på langdistanceruter, samt det mest miljøvenlige flyselskab over Atlanten. Med lige konkurrencevilkår vil vi fortsætte udviklingen af vores allerede store rutenet fra Danmark, skabe flere danske arbejdspladser samt bringe flere turister til landet og dermed bidrage til økonomisk vækst.